Hvad siger en hund? Ja! Se her, Milo. Skal jeg lige stille telefonen? Se, jeg kan stå. Og hvordan kan stå her. Godt. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Ja! Må jeg få den? Tak. Må jeg få den? Hej, hej, hej. Hvad siger hun? Ja! Nej, mor. Der er ikke noget vand i kigger på. I har den nye en og den her. Har du brugt den ene? Nej, se her. Nej, hvad skal jeg? Har du brugt den anden sammen? Se her. Wow, der er 2 nye skab. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Må du godt. Hvad siger hun? Ja! Så du bare se her. Jeg åbner den for dig. Var det ikke bare heldigt? Ja. Der var den. Så se her, prøv. Se det udefra. Hvad siger hun? Prøv at se. Hun. Milo? Det bliver sådan forkert, vej. Det kan være, du skal stå og blive stemt, vej. Farmor, prøv at se. Bare stå her. Farmor, prøv at se. Hvad siger hun? Ja. Pas på min blomster, ikke skat? Han bider meget. Prøv at se, om han kan se alle de her bobler, fordi så render han efter dem, tror jeg. Pas på, du ikke får væltet dem. Ja. Ikke? Yay! Man kan godt se, når den er ny, hvad skat? Så er den god. Den er rigtig god.